Pålidelig vandkvalitet starter med korrekt vedligeholdelse. Med Hachs Care Advantage Service minimerer du nedetid og sikrer optimal ydeevne for dine instrumenter, så din processor forløber problemfrit. Vores erfarne serviceteknikere vedligeholder og kalibrerer dine instrumenter professionelt, hvilket sikrer maksimal ydeevne, helt uden besvær for dig. En komplet servicepakke, der tager sig af vedligeholdelsen, så du kan fokusere på dine operationer. Med Care Advantage får du proaktiv vedligeholdelse, hurtig service og en dedikeret tekniker, der kender dit system. Det betyder færre overraskelser og større driftssikkerhed, alt sammen i én kontrakt uden skjulte omkostninger. Pålidelige instrumenter og en servicepartner, der forstår dine behov, det er Care Advantage fra Hach. Kontakt din lokale Hach repræsentant for at høre mere.